I vores forløb i 5. klasse arbejdede eleverne i høj grad sammen, selvom de havde næserne i hver deres iPad. Eleverne arbejdede i grupper, og inden for hver gruppe var der potentiale til at udvikle et praksisfællesskab. Hele klassen fungerede også som et praksisfællesskab, for eleverne kommunikerede og samarbejdede ikke kun inden for deres egen gruppe, men også med de andre grupper, hvis der var råd og hjælp at hente, eller ting, der skulle vises. Kommunikation, samarbejde og vidensdeling prægede klasserummet, som fik karakter af et praksisfællesskab. Fællesskabet knyttes sammen af en praksis, her Minecraft og litteratur, hvor den enkelte forstår sin egen rolle og tager del i de aktiviteter, der finder sted. Ifølge Wenger kendetegnes praksisfællesskaber ved gensidige relationer, fælles virksomhed og fælles repertoire. Og der er træer. Hvordan laver man uld? Her ses et eksempel på, hvordan denne gruppe af elever konstituerer deres praksisfællesskab. Hvordan får man en uld? Kan man få en uld? Eller kan du bare tage en monster? Hvordan laver man en uld? Ja! Bare tage en uld. Det er fordi, man kan fange en uld. Ja, men se det, jeg ved. Man kan fange en uld, så laver den der. Der ses her et tydeligt gensidigt engagement i at bygge eventyret Rødhætte så godt som muligt, blandt andet ved at lave en ulv. Og deres fælles handlinger, at bygge Rødhætte, er skabt af elevernes meningsdannelser og deres fælles engagement, og det er det, der holder praksisfællesskaber sammen. Alt efter elevernes tidligere erfaringer med Minecraft fik de roller som newcomers og oldtimers, og eleverne fandt hurtigt ud af, hvem der havde vigtig viden. Nogle elever fik i Minecraft-forløbet og praksisfællesskabet omkring Minecraft højere social status end de andre, og de var gode til at hjælpe, når der var behov for det. Det er det der står her i 3 derovre. Er det der, Jeppe? Nej, hvad er det for noget? Jeppe! Set med et situeret læringsperspektiv er læring en interaktion mellem socialt defineret kompetence og personlig oplevelse. De enkelte elevers oplevelse af eventyret skulle i gruppen remedieres til Minecraft, og eleverne måtte derfor kommunikere, argumentere og forhandle, for at eventyret blev remedieret til Minecraft på en måde, der var meningsfuld for dem. Når arbejdet foregår på denne måde, kan man altså sige, at der er tale om læring. Den situerede læringsteori er blevet kritiseret for slet ikke at handle om læring, men om socialisering. Men de kompetencer, eleverne øver og udvikler, er i tråd med de såkaldte 21st century skills. I praksisfællesskaber tyder meget på, at eleverne netop udvikler de kompetencer, der gør, at de kan blive kvalificeret til fremtidens samfund og til at lære. Det sker, når eleverne, som vi oplevede i dette forløb, samarbejder kollaborativt om at bygge deres eventyr, skaber noget nyt sammen med andre, deler deres viden med de andre elever og kommunikerer i processen.